Hej Løve! Så blev det august måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig i den her måned. Inden jeg går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så tryk ned i hjørnet og send mig en besked, så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til alle, der er løve, sol, måne og ascendant. Lad os komme i gang, fordi der foregår rigtig meget i dit liv på nuværende tidspunkt. Det første kort, du har fået, det er stavenes konge. Han er en lille fe på det her billede, og han står imellem det mørke og det lyse. Og det fortæller mig, at der altid er to sider af en sag. Så du går ligesom og vejer dine muligheder. Hvem tror du på? Hvem taler sandt? Hvem taler falsk? Hvad er din holdning og mening i hele den her sag? Han står med noget i hånden. Hvad står han med egentlig? Jeg kan ikke se, hvad han står med i hånden. Om han overhovedet har noget. Men han rækker hånden frem. Så der er altså nogen, der tilbyder noget til dig. Der er nogen, der byder sig. Og du er i tvivl om det her det er sandfærdigt, at den her person byder ind. Netop fordi der er to sider af samme sag. Så du skal ligesom mærke efter, tør du at stole på den her konge, eller vil du helst vink dem farvel? Når det så er sagt, så har du fået fire svær. Og svær handler om at gå i den her meditative tilstand og mærke efter, hvad er det, der foregår inde i mig og bag ved mig og udenom mig? Så du skal ligesom være meget opmærksom på, hvad der foregår bag din ryg. Vi har altså to feer her, som sniksnakker lidt. Og du kan ikke høre det, fordi du er i dyb søvn. Så det er utroligt vigtigt, at du er opmærksom på, at der er nogen, der taler bag din ryg. Det kan også være, at det er dig, der taler bag en andens ryg. Men husk lige, at karma har sin lov, og det vi sender ud i universet, det kommer altså tifoldigt tilbage. Så god karma, god energi. Men fire fortæller i hvert fald, at du skal være opmærksom. Du skal være opmærksom på, hvad du sender ud i verden. Du skal være opmærksom på din egen kommunikation og hvor måden du får sagt tingene på. Når det så er sagt, så har du... Ja, de er altså meget, de er meget dystre, de her kort. Det beklager jeg. Jeg har haft dem i lang tid, og netop fordi de er så dystre, har jeg valgt ikke at bruge dem. Men hvad hedder det? Der er en første gang til alting, og det var altså i den her omgang, at de skulle tages i brug, de her kort. Bærernes knægt, han kommer altså med depression og forrødelse, skulle jeg til at sige. Så der er altså mange destruktive tanker om inde i dig på nuværende tidspunkt. Og det er nok også det, som de her sladertanter, de nærer lidt på nuværende tidspunkt. Så husk at nære dig selv med positive tanker. Husk at fortælle dig selv, hvor fantastisk et menneske du er. Fordi der er ikke nogen, der kan holde til at være i det her dystre hjørne. Husk at alliere dig med mennesker og områder og personer, som vil dig det bedste og som får det bedste frem i dig. Fordi du skal være meget opmærksom på, at du ikke bliver suget ned i den her negativitet. Fordi det kan du hurtigt komme til her i august måned. Når det så er sagt, så tager du altså en drejning, fordi du har fået The Tower, tårnet. Og det er sådan, hver gang vi har tårnet. Bygninger handler om os selv.
Og jo større en bygning er, jo mere rummelig er vi for os selv og for andre mennesker. Men nogle gange, så matcher vores bygninger ikke til os. Enten er det blevet for stort, eller også er det blevet for småt. Så det vil sige, at vi nogle gange er nødt til at bryde nogle vægge ned for at bygge nogle andre, for der er plads til det, vi har brug for, der skal være. Derfor kommer der altså til her i august måned at ske en kæmpe forandring med dig rent personligt. Du kommer til at udvikle dig utrolig meget. Vi har feen her, som har sit svær og er klar til at bryde de vægge ned, der er nødvendige at bryde ned. Så ved, at det bliver en måned, hvor du reflekterer rigtig meget over dit liv. Du kommer til at have mange tanker, hvor det svinger fra den ene yderlighed til den anden. Den her dæmon, de her negative tanker, de er der altså for at få øjnene op for alt det nye, der skal til at ske i dit liv. Og som en klog veninde, jeg har, der siger, det er i kaos, alt fremgang sker. Så ved, at selvom at det bliver lidt kaotisk her i august måned, så er det altså fordi, at du er i den her rivende udvikling, hvor der kommer til at ske så meget med dig. Det næste kort, du har fået, det er 8 svær. Og 8 svær handler igen om det her med, at tingene går i ring. Altså, det er ligesom om, der ikke rigtig er noget, der vil lykkes. Du slås med dine tanker, du slås mod dig selv, du slås mod systemet. Altså, det er ligesom om, at du bare træder vande, og du kommer ikke rigtig nogen steder. Det, der er enormt vigtigt, det er, når vi har svær, sværene skal gøre os opmærksom på, hvordan vi tænker om vores eget liv, om visse situationer, og det som du hvis du tænker katastrofetanker, så er det du får, så får du en katastrofe. Men hvis du tænker, det skal nok gå, det skal bare gå, det bliver pissegodt, så er det du får. Så manifestere de her positive tanker. Du skal simpelthen ud af den her depressionslignende tilstand. Du skal ud af det her mareridt. Du skal have mere fokus på, hvad er det, du gerne vil. Og læg din kort efter, hvordan du kommer derhen. Fordi du er i den her udvikling, og du har brug for at komme ud af den her 8-tals spiral, hvor tingene bare gentager sig igen og igen og igen og igen. Og det kommer til at slutte her i august måned. Fordi det sidste kort, du har her, det er stavenes S. Og stavenes S kommer simpelthen med en kraft så stærk, så den kan spide enhver, der kommer for tæt på. Så der er altså du er altså mindsetet på, at der skal ske en forandring. Du er klar over, at der skal ske en forandring, fordi du kan ikke fortsætte med at være i den her tilstand. Så der skal altså kæmpes nu, der skal knokles, der skal blod og sved på panden, men du kommer også i mål. Vi har den grønne baggrund, og grøn, det er jo symbol på håb og håb om fremtiden. Så ved, at selvom august måned bliver lidt træ for dig, og det bliver lidt svært at komme igennem, så ved, at det venter noget rigtig godt på den anden side. Der er abundance, overflødet til dig. Der er kærlighed fra universet. Du skal bare huske at lade den ind. Alt det, der sker her i august måned, det er altså det er fordi, at karma er ved at gøre sin
er ved at gøre sit regnskab op. Så de her kontrakter, som du har fra et tidligere liv, de bliver der er der altså flere af dem, som der bliver afsluttet i det her liv, og det er det, du kommer til at mærke her i august måned. Men husk, hvad hedder det, når vi har tårnet, så sker der den her forandring, og du er i den her kæmpe forandring med dig selv, og husk at rose dig selv for det fantastiske arbejde, du gør med dig selv hver eneste dag, for du bliver stærkere og stærkere og stærkere. Og inden du kommer ud af august måned, så har du fået vendt skruen og fundet ud af, hvordan du kommer videre. Så har du fået self-acceptance, som handler om, at du skal huske at acceptere dig selv. Husk at klappe dig selv på skulderen og fortæl, hvor fantastisk et menneske du er til dig selv. Fordi det har du også behov for at vide, og særligt fra dig selv af. Så vær særlig god ved dig selv og pleje dit indre. Og ved, at du får klarhed i løbet af august måned, clarity. Ved, at de her ting, som går i ring, de går altså i ring, fordi karma er ved at gøre sit regnskab op. Og ved, at det ikke er noget, der kommer til at fortsætte. Men du skal... Det, der er rigtig vigtigt, du fokuserer på i den her måned, kære løve, det er, at du skal klappe dig selv på skulderen. Du skal fokusere på de positive ting, som du gør hver eneste dag. Hvad hedder det? Små succeser. Husk at rose dig selv for dem. Fordi ellers bliver det altså lidt hårdt at være i tårnets proces. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i august måned. Og du har fået en tanzanit, klar til at elske igen. Du er healet nok fra fortiden, og nu åbner dit hjerte for en ny kærlighed. Og den her kærlighed, den handler om kærligheden til dig selv. Så husk at give dig selv noget egenomsorg. Kære løve, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du liker, kommenterer og deler mine opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Tak for al din støtte. Jeg holder ferie i uge 33 og 34, så der er jeg ikke at træffe. Men jeg kan, derefter, der tager jeg imod enhver tidsbestilling, der skulle komme. Så smid mig en mail, så finder vi ud af det. Ellers er der ikke så meget at sige. Fantastisk august måned til dig. Vi ses i september. Hej!